Geobrandusfläsch, Packmoserne, den 1. August 2007, Körglocken. 603 König, 145 Mol. Nordpolstation, dann 604 König, 144 Mol. Nordpolstation, dann 604 König, 26 Mol. Valby Olhambles, dann 604 König, 42 Mol. Nordpolstation, 606 Körlinge, 61 Mol. Röhrenhain, 607 Körlinge, 61 Mol. Bullenstation, 609 Körlinge, 26 Mol. Feldterminal Freihavn, 613 Körlinge, 42 Mol. Mod Bellerup Station, Glan 614 Köllinge, 184 Mod Nørreport Station, Mod, nee, 184 Mod Holte Station, Glan 627 Köllinge, 185 Mod Klampenborg Station, Klokken 6.44, kørelinje 42 mod Emdrup Torv. Klokken 7. Klokken 7. Klokken 7.01 kørelinje 26 mod Sønder Frihavn, Inderkaj. Klokken 7.15 kørelinje 6.01 mod Nørreport Station. Klokken 7.01 kørelinje 6 mod Emdrup Torv, klokken 7.15 kørelinje 6 mod Nørreport Station, klokken 0.18 kørelinje 42 mod Gladsaxe Trafikplads. Klokken 1.34 kørelinje 54 ind mod Hillerød Station. Klokken 2.14 kørelinje 54 ind imod Rådhuspladsen. Klokken 4.34 kørelinje 54 ind imod Lyngby Station.